Hvad så, så velkommen til. Jeg er Bravind med igen. Og vi skal spille FIFA. Jeg er Manchester United, og hvem er du, Bravind? Arsenal. Lad os spille. Jeg tager det der trøje her. Nu skal kællingerne ikke stå til mig mere. Nu skal jeg spille FIFA. Be here to bring the action. Alan Smith. Two adventurous attacking sides that are going to go toe-to-toe, head-to-head out there. That's going to make for some really spellbinding football, I think, over the next 90 minutes. Jeg kunne faktisk vinde med professionel. Sindssygt. Det er en hoppet video. Og det er professionel. Næste skal det have med Legendary. Romelu Lukaku is the same. PlayStation, ikke? Hva? Du kan også spille med PlayStation, ikke? Jo. Okay. Fjern dig, mand! Hvad har du? Kom her! Alexis Sanchez. Decision is a throw. It's a fair tackle. Kom her, my friend. Sanchez. Men nu! Okay. Jeg er ekstremt glad. Jeg gider ikke at snakke med dig, din mudder dommer. Der! Ej, nu stopper du, mand! Oh, good god, good god! Hvorfor, mand? Du har sådan en sort mere, mand, din mudder, mand. Han kan ikke engang spille fodbold. Det eneste, han kan, er bare for at kippe sit hævde og hunde. Han er så dårlig. Lukaku. Oh! Det er nu bedre. Ej, mand! Ja, så skal det være! Mange gode på forhold lige. Det kan da ikke passe, mand! Dommeren er jo bare en svin, mand, der bare bestukker alle de røde. Og der er bare de rigtige på min fodboldbane, mand. Ej, godt. Ja, tak for den lille mod, man skal ikke få lov til at score, man. Slå dem ihjel. Åh, fuck, du gør den ting, man ikke har. Hvor er der fremragende? Åh, de lille luder, man. Kom nu. Now Lingard. Videre. Det kan da ikke passe det der, mand! Fjander den. Ej, mand! Jeg var med. Guldkorn! Hvor kæft, det er lige videre, mand. Saw the look from the other player and saw where the pass was going and read it. Suddenly they could be on the counter attack. Really in the clear now. Can he do it? Oh my God. They lead by two now. They'll finish
Yanda, man. There's a Ozil. Lift it out into this wider area. And whip it in now. Superb individual skill. Oh, see you later. Shot off! Fjernet op, hvor man, din lille lure, man! Hvad helvede foregår der, man? Sådan er det jo. Åh, man, for helvede, man, alle de luder der, de kan ikke engang spille fodbold. Ja, sådan er Arsenal nu. The intentions of the opposition there to be yeah. Alright, man! Det kan du da ikke mene, det der, dommer! Er du helt blank? Ja. De viser bare, hvor dødt det er til bestik dommeren der i virkeligheden. Det er nok noget, jeg skal skrive på. Sagtens. Hvis han bare lige får lidt mere fart på, så havde jeg. Ah, oh, fuck, det er sådan, der er meget tillægstid. Det var jo. Hvad fanden laver du, mand? Din sygepage. Din sygepage, mand. Jeg har ikke engang fået noget frispark på grund af det. Gør det rigtig tjent. Ja, første halvleg er slut. Det er før. Jeg har lige besluttet, at jeg vinder 4-3. Det tror jeg faktisk ikke på, du kan, desværre. Der kan godt være, at mit hold har fået flere gule kort, men... Well, they've done well in the first half. Second half underway for us. Hey! Plenty of space out wide, and they're going to use it. Rumblings of discontent around Old Trafford here. Seen their team, get a bit of a chasing. Lukaku. Pogba. Not often, Alan, do you see one man have one half like he's had. On top of his game out there, I'm sure he'll be thinking about grabbing his hat-trick in the second half. Oh, nine. Ej, hvad gul på, hvad fanden? Ja, det kan du få se, ikke også? Det er lige måde. Ja, ja. Han er syg. Det er faktisk for alle kvind af. Hvad? Er det ikke meget gul på? Jeg har fået kun gul på, og jeg har ikke fået noget røde. Og jeg har fået røde det. Syg målmand, jeg har. Det var den mest fineste målmand, jeg har. So we're coming down now towards the last 15 minutes. Fuck Diamond. Fuck Diamond. Good card, good card. It's yellow to the Arsenal man. And he's having balls perfect in the great view. Step on the loose. Aubameyang. Orchestrating this break. Really in the clear now. In on goal. Jeg ved det 5-3. Jeg ved det 5-4. Kicked
Mkhitaryan coming towards Özil. Hvorfor løber du ikke? Got a chance to cross. Ja, tak. So position for Arsenal. Arsenal are going to bring on some fresh legs. So Parsons to be replaced by Milton. This lad tends to put a bit of whip on these free kicks. Needs it here. Özil with a shot. Saved by the goalkeeper. That free kick. Here's the chance to get in across. Nacho Monreal. Ramsey. Takes on the shot. He's got there and turned it over the bar. Take the corner. Here comes the corner. Oh, well saved. At least he's playing to full potential today. Yeah, he's got quite to think about. And, he doesn't want to get beaten, does he? Even though his team are losing. Tak. Okay. Nå, skal lige lave nogle gule kort her. Nej, det gør jeg så ikke. Nej, jeg blev gule kort der. Ej! Dommer! Stop nu, mand. Giv mig gule kort. Jeg har ikke gjort noget. Det er bare Christian, der ligger der og tuder hele tiden. Så en lille tudeprins, mand. Nej. Du rammer alligevel ikke. Nu gør This turnover could be costly against the sun. Trying to slip it through. 3 minutes. The time to be added on here is a minimum of 3 minutes. I do you do, man. Rick. For mange gode kort, men det er en fornøjelse. Ja. Altså, tak fordi du så med. Husk at like og subscribe, og ses i næste video. Hej!